Vi hedder Vamped Q. Vi har spillet, ja, vi spiller Jazz Fusion. Vi har spillet på Esbjerg Ungdomsskole i 3 år. Fede ved Aalborg, det er helt klart selv at spille selvfølgelig, men også gå rundt og kigge på alle de andre bands og lære en masse ny musik at kende. Det fede ved Aalborg, det er helt klart, at man kan lære en masse nye mennesker at kende. Man tager på tur sammen med en hel masse andre fra de forskellige ungdomsskoler og kan være heldig at møde en masse andre. Trying to write you a song. No idea where you're going to or where you're coming from. But time will tell me all your secrets if we don't come undone. Come undone. I hear the rumble of the dark. I hear the southbound train. I hear a whisper in the wind, the echoing refrain. And how can anyone hear anything when everything's the same? We'll go through all of these tomorrows, we'll continue with this game. Jeg hedder Oliver. Jeg er 13 år, og jeg går til guitar nede på Helsingør Ungdomsskole. Jeg er på første gang til Aalborg Musikfestival. Jeg synes, det er rigtig fedt. Der er en rigtig god stemning, og der er rigtig god musik. Og ja, det er meget fedt. You keep believing it's the day that the Lord has made. The Lord has made. Jeg hedder Jakob, og jeg underviser i guitar og samspil på Helsingør Ungdomsskole. Og vi er her på Aalborg Festivalen, og den er super i år. Jeg har været mange gange, men den her er helt unik, og musikken er fantastisk. Reklamer! We swerved in the beginning, but collided in the air.